Regulator i faktisk, som slukker, når der ikke er så meget tilbage. Ja. Men den har det med at slukke, når der er masser tilbage. Okay. Det virker faktisk fint. Det er besværligt. Det er så meget. Har du noget? Jamen, stadig vil jeg lære mig. Så skal vi prøve at se, om jeg kan fiske det her røg. Skal vi prøve at se, om jeg kan fiske det til dig i næste omgang. Men nu har du den ikke af, derhenne. Nej. Der ja, vi skal også kigge på skinnet her derovre. Det skal vi. Det skal jo vi, ja. Nu må man sige, at du... Hej, hvor det går. Hvor lang afstand skal de her sendere? Det er sådan et game som track, altså. Thank you.
Ja, lige et øjeblik. Ja. Nu rydder jeg, at du kan komme. Ja. Ved at lave hypnosporskifte, ledningsforbindelsesdrev. Tjek vores hjemmeside, der kommer til at stå grimme ting om formen. Den ser sådan der ud. Så vi rammer den. Ja, det er fin mekanik at arbejde, Paolo og Brani her. Med hans fine... Det er en lang video, det gør. Ja, ja. Det kommer på YouTube, jo. Eller hvad det hedder. Usensureret. Jeg kunne godt tænke mig, at han holde sin engelsk tag. Kan det komme... Kommer ja. Det også med på? Ja, hvad siger du, Paolo? Jeg kunne tænke mig, at han holde sin engelsk tag. Ja. Hvad du ønsker, skal du få. Tak. Så får vi lige renset skinnerne med hjælp af Allan. Lille fine tog der.
Hvad siger du?